Det er sandt. 10.000 mennesker benytter internettet hver dag til at tjene en ekstra indtægt fra deres hjem. Nogle arbejder endda fuldtid for deres eget hjem. Du ved allerede, at det er sandt, men jeg er her for at fortælle dig, hvor enkelt det er. Jeg er her for at fortælle dig, at du kan gøre det samme, og at du kan begynde allerede i dag. Samt at du kan få del i disse indtægter. Hej, mit navn er David Sørensen, og på ganske kort tid er jeg gået fra at være bankerot til at være online millionær. Jeg har tjent millioner på at implementere det system, som jeg skal til at vise dig. Og nu er det din tur til at gøre det samme. Ser du, der er folk, der har betalt mig helt op til $5.000 for den information. Jeg har videregivet mine kraftfulde metoder til tusindvis af mennesker. Men i dag vil jeg lære dig nøjagtig den samme metode. Helt gratis. Dette gratis tilbud er kun tilgængeligt i en begrænset periode, så du skal reagere hurtigt og gribe mulighederne, hvis du kan. Du vil lære om et system, som jeg personligt har udviklet og gjort endnu bedre i løbet af de sidste par år. Dette er det samme system, som ændrer mit liv til det bedre. Jeg blev i stand til at sige mit faste arbejde op, og vi kunne arbejde nogle få timer om dagen. Jeg er i stand til at leve det liv og have den livsstil, som jeg altid har ønsket mig. Du kan nu kopiere dette system, og det er mit løfte til dig. Efter du har set denne video og tilmeldt dig, vil du have alt, hvad du behøver, så du kan begynde at tjene lige så mange penge som mig. Du kan også skabe dig en ekstra indtægt online, så du ikke glemmer denne mulighed. Du vil endelig være i stand til at forlade dit almindelige dårligt betalte arbejde og leve den livsstil, som du altid har drømt om. Dette vil give dig mulighed for at bruge nogle timer om dagen på systemet, og herefter kan du så bruge resten af din tid sammen med din familie og venner. Efter du har tilmeldt dig og gået videre til næste side, vil du finde de nødvendige informationer, som du skal bruge til at komme i gang med dette system. Jeg kunne uden problemer sælge denne information for $1.000, men den er din helt gratis, så snart du tilmelder dig. Folk har betalt $5.000 for at deltage i live begivenheder og webinarer, hvor jeg forklarer, hvordan de skal benytte mit system. Men med hjælp fra denne hjemmeside samt videoen på næste side, vil du være i stand til at drage fordel af alt dette helt gratis. Sørg for, at du benytter dig af denne mulighed så hurtigt som muligt, for som nævnt tidligere, det er kun tilgængeligt i en kort periode. Det er 100% gratis, så du har intet at miste. Du skal blot udfylde dine detaljer og begynde at tjene på mit system. Du kan tilmelde dig helt enkelt ved at udfylde felterne, og du vil herefter blive videreført til en tutorial-side, hvor du kan finde den information, du skal bruge til at begynde at leve et succesfuldt liv.